Hej alle sammen. Vi har nu rundet Kap Humboldt, vores østligste punkt, og er på vej ind igennem Sofiasund. Det hele er ikke gået så glat, som vi havde regnet med her ind gennem sundet. Vi har været fanget i den her fantastisk kedelige grusbunke. Udsigten er okay, men vi har faktisk ligget her i næsten halvanden døgn. Og hvad laver man så i halvandet døgn, når man er fanget i en grusbunke? Godt spørgsmål. Vi har spillet backgammon, vi har læst bøger, vi har løst kryds og tværs, vi har hørt musik. Vi har gået i cirkle, vi har trillet tommelfinger. Vi har praktiseret de gode gamle sømandslyder med knop. Men nu har vi så ændret taktik, og vi er slået tidligt op. Og det har faktisk givet pote. Nu har vinden lagt sig totalt. For blot 10 timer siden var der en stiv pivot af en vind inden for sundet af, der faktisk rev det ene telt omkuld. En brat opvågning. Mine robukser er endt på vandet. Hurtigt kan jakkerne hente dem. Så vi har sikret vores telt ekstra den her aften, den her nat. Og nu har vinden lagt sig totalt. Om 2 timer, så har vi tidevand med os. Det er gående med højvande. Og så er vi på vandet og på vej. En af Sofiasund. Videre på eventyr.